Den fedladende mand og pigen i bjørnekostymen var tydeligvis i færd med en kriminel handling. Kan du ikke holde din kæft? Henning var i tvivl om, at han skulle sladre til mandags, eller om han skulle hjælpe de kriminelle. Du skal ikke sladre til mandags. Du skal give os arbejdsro. Tonen var brutal, men det var du ikke holde din fedladende mands enorme bagparti også. Henning tænkte på Rusland. Nu skal du holde din kæft! Ja, går du med din ged? Sagde pigen i bjørnekostymen. Hun gjorde det klart, at Hennings tilstedeværelse var uønsket. Jeg er ikke nogen pige, sagde pigen i bjørnekostymen. Jeg er ikke nogen pige. Henning skyndte sig ud for at finde Marianne. Marianne! Råbte Henning. Marianne! Råbte Henning. Marianne! Råbte Henning. Marianne! Råbte Henning. Hold nu kæft. Marianne! Fy for satan.